Mit navn er Kenneth Madsen. Jeg er rallykører for Suzuki Danmark, og jeg skal køre i den her firehjulstrækker i år. Det er kongeklassen i dansk rally. Den har omkring 280 hestekræfter og 6 gear, permanent firehjulstræk, og er fra 0 til 100 på omkring 4 sekunder. Så det går stærkt. Altså den sport, her fra Danmark kan købe, det er samme farvekode, der er brugt, men ellers så er der ikke meget sammenligning. Selvfølgelig er selve karossen fra sådan en bil, men den er også bredere, som man kan se, så den er bygget rigtig, rigtig meget. Jamen, jeg skal vende mig til en ny kørestil. Jeg har kørt forhjulstræk i, hvad bliver det, 13 år nu, og aldrig kørt andet. Så det er en ny kørestil for mig, men jeg synes, jeg kommer godt efter det, og vi skal nok få noget positivt ud af det. Sæsonen i år, den er jo noget amputeret, som vi alle sammen ved, på grund af den coronavirus. Så som det ser ud lige nu, bliver 4 afdelinger af Danmarksmesterskabet i rally, og det starter den 5. september. Så lige sådan en trip-trap derhen med 14 dage, 3 ugers mellemrum. Vi varmer op ind til nu, men vi skal til Tjekkiet her i næste uge og køre et løb, og vi kører en del test, alt det vi nu kan komme til, og jeg håber på, at det åbner op for mindre løb, inden DM-sæsonen starter, så vi er varme og forberedt. Man savner det kick, det giver at køre, og man kan ikke blive mætte af det lige det første stykke tid, så det var ligesom at slippe køre på græs. Der var man hopper og sprang rundt, næsten ligesom man ser dem gøre. Så det var en fed følelse at komme i gang igen. Nu ser vi fremad og håber på, at den corona den er væk lige så hurtigt, som den kom. Så kører vi 2020 færdig, og så ser vi, hvad 2021 bringer.